Vi åbner en Lucky Block. 2 Lucky Block. 3 Lucky Block. Vi åbner rigtig mange Lucky Blocks. Og nogle gange, så går det fuldstændig galt. Kan vi overhovedet se enden af det her? Jeg tror det næppe. Men lad os trykke på start. Og så begynde om 3, 2, 1. Tony Lucky Block Race. Jeg åbner en gul her. Ej, det er en ko, man. Nej, det er en lykkeko. Hallo, skal du ikke myrde den? Nu skal du ikke bare have sådan en fritgående lykkeko der. Du fik en lykkebrønd. Åh, ønskebrønd. Okay, du skal holde dig væk. Jeg kigger. Okay, vent lige. Jeg går væk. Jeg går væk. I tilfælde af det. Hvad, man? Hvordan døde du ikke? Du havde lidt fortjent at dø. Torn, du har ødelagt vores bane, vores Lucky Block bane. Jeg har ikke ødelagt noget som helst. Nu stopper du. Noget at spise, rotten flesh. Hvad har du lavet her? Det er en Lucky Block, man. Du bliver nødt til at tage den Lucky Block. Hvad? Det går bare ikke, man. Ej, Torn! Min kommer til at tage længere... Nej, min kommer ikke til at tage længere tid end din. Stop! Jeg skal ind og ødelægge Lucky Blocksen der. Nej, man. Hvad fik jeg? Åh, jeg fik... Jeg fik en fisk, der hedder Funny. Ja, men det er bare, jeg ligesom fortsætter her. Oi, hvad vil du gøre, Torn? Hvad vil du gøre? Du skal ikke placere mere. Slet ikke den der. Nu står du. Den kan du slet ikke fjerne. Nej, jeg slår dig ihjel med min loggebog. Oi, der var du heldig. Der er gris, man. Og man vil ikke. Der er oven på gris. What? Den her Lucky Block bane, Torn. Den er jo møg lang. Og så skal jeg vente på dig hele vejen. Hvad mener du? Og der er parkour herovre, Torn. What? Lidt rumpen, Torn, og så skynd dig lidt. Du skal ikke åbne min. Nå, jeg åbner bare... den heller ikke. Jeg pakker den ind i en kasse, okay. Kom så. Nej, what? Okay. Jeg tør ikke, okay. Hvad? Så får du bare gode items. Nice. What? Torn, hvad kan vi bruge det der til? Jeg tænkte bare lige... Okay, jeg prøver at åbne, ikke? Og så dræbe dem. Okay. Jeg blev slået ud over. Man. Okay. Få en creeper til at eksplodere dem. Creeper til at eksplodere dem. Skal en creeper hår? Hvad mener du, man? Du har ikke fået creeper til at eksplodere dem. Der er creeper herovre. Kom så, creeper. Dræb dem. Du skal jo ikke dræbe dig selv, man. Du fik også mig dræbt. Jeg fik ikke dig dræbt overhovedet. Kom nu, vi skal have alle de her herovre. Creeper. Ja, flere creeper. Det var faktisk dig, der skal dræbe. Nej, det er dig, der åbner den. Jo, det er, man. Det er dig, der åbner den. Det var min Lucky Block. Det er din Lucky Block. Så er det dig, der stræber. Sådan der. Oj, jeg blev faktisk reddet af zombier, der stod i vejen. Du ødelægger Lucky Blocksene. Overhovedet ikke. Okay, Torn, prøv at høre. Jeg bliver nødt til at åbne de her lock. Jeg har fået blokser. Jeg åbner bare... Torn, jeg har ikke tid til at vente. Nej, men... Jeg bliver nødt til bare at åbne lock. Det lyder totalt meget, gør du. Der er så mange... Okay. Lucky potion. Ja, kan du så ikke gøre noget ved det her? Brug din lucky potions. Du fik mig dræbt. Hvordan skulle jeg få dig dræbt, når du står slain by spider? Det er fordi, at du fik spider. Du kan godt glemme det. Du kan godt glemme det. Jeg tror, vi er ved at være der nogenlunde. Ønskebrøntid. Tør jeg ikke stå oven i den og bare blive stående? What? Whoa. Hold dig væk. Sådan der. Der er diamant om, eller der er ikke nogen diamant om på. Der er en sølvfisk ved siden af mig. er det min tur? Ja. Nej. Jeg svømmer ud. Jeg kan godt overleve. Nej! Jeg går med i lavefængsel. Hero Boo. Hvad, den der zombie der. Han sidder lidt fast, gør han ikke? Sådan der. Ind i lavaen med ham igen. Hvad hero det, sværd, der kan one-hit torden. Gid lille vær, man. Ellers så sidder jeg... En port. Torn, chill! Det skal man. Chill! Hjælp! Hjælp! Nu kommer alle efter! Der er ikke noget at gøre, Torn. Nej. Der er ikke noget at gøre. Kom væk med jer, man. Der er ikke noget at gøre. Kom væk med jer, man. Der er ikke noget at gøre. Spørgsmålet er, de hader dig stadig efter nu, hvor du død. Nej, de gør ikke. Hvorfor sad de ned og gik efter mig? Jeg kan ikke undsætte den i hvert fald. Torn, vi skal hen til den her parkour-del. Nyt armor. Kan man overhovedet hoppe ud på den der? Ja, man kan. Easy hop. Hallo, du smider. En hero-skål og en hero-spade. Præcis det modsatte af, Torn. Det er Charge Creeper! What? Du smadrer den bare. Ej, mand. Det var med heldigt, det der. Hva? Nope. Nej! Det var direkte at dræbe mig, man. Det kan jeg ikke bruge til noget som helst. Prøv lige se et hop, jeg laver, mand. Nej, ikke det her. Come on, Torn. Det er parkour. Ganske almindelig parkour. Kan du godt finde ikke noget af? Ikke ganske almindelig parkour. Jeg er ikke god til parkour. Gå, vær singer. Jeg ved ikke, nu skal slå dig ud over, hva'? Sad jeg fast i den der? Kan du huske det? Du slår mig ud over. Oj, kompas. Sådan den der. Jeg slår den over den anden. Hvorfor du sat den over hos mig? Der er en ender chest, man. Ja, det er mig, der satte den der, mens du ikke gik ind. Hvor er du? Well. Du ikke at dræbe forne? Jo, det kunne jeg. Og jeg gjorde... gjorde det! Nej, du skal smadre den. Du skal smadre den, man. Jeg skal smadre dig, Torn, man.
Vi bliver sikkert træer. Okay, nu smadrer han først. Hvad? One is lucky, one is not. Okay, jeg skal ikke være der. Nej, Thorne, kom tilbage. Åh, det var en heldig. Okay. Jeg åbner den her. Hvad? Den var også heldig. Den var da mega heldig, man. Okay, så åbner vi den her. Ej, kaniner. Kaninerne, man. Så er vi over. Grab os. Hvad får vi? Lucky potions. Nej, du fik lucky potions. Let's go. Lyne slår ned i dig. Til mig selv. Bøger. Hallo, Thorne. Det kan du sgu da ikke bare forgive mig på den måde, man. Du er så farlig. Jeg gør ikke noget. Slap af. Skal nok den kanin der? Ikke ramme mig. Okay. Hjælp, Thorne. Jamen, rammer ud. Sidder du fast der? Rammer ud, Thorne. Sidder du fast? Det var rigtigt. Rammer lige ud. Se der, tak. Ja, jeg gør mig at smide ting, jo. Hvorfor gør du ikke det, jeg vil... Hvorfor gør du ikke... Hvad, du det var det her, jeg ville have gjort på dig. Hvad? Eller på mig, hvis jeg var dig, da jeg stod og smed ting ud. Jeg fik et drag-æg, man. Det betyder, jeg er mester. Det betyder, du har tabt. Jeg har bare... også et drag... hvor blev det af? Hvor blev det af? Hvor er mit drag-æg? Hvor blev det af? Jeg har jump boost i 8 minutter, mand. Hvad der sker? Oh, man. Nej, hallo, Thorne. Du... en skovl, jeg kan ikke se en død, man. Jeg kan ikke se en død. Det er en langsom død, det der. Det er en langsom nederdød, det der. Nej, det vitter i 2,5 minutter, man. Har du set det, man? Vent lidt, jeg lige gør med at kigge på mine ting. Ja tak, bare se. Tjek det her ud. Hvad, man? What? Prøv lige at kigge, Thorne. Prøv lige at rode hele med det her stykke, mand. Ja, ja. Det er altså fart, okay, og vi kan ikke komme ind til hinanden. Kom nu, åbne din lockyblock. Okay, der fik jeg lige... Du har fået giant zombie. Good luck med det, Thorne. Hva? Den kom. Hvad? Jeg får... Så nu åbner den. Nu åbner min mega locker. GG, man. Total GG. Dræber du nu? Wait a minute. Hvordan kommer du overhovedet over det her? Jeg kan ikke åbne den her lock. Nej, der var pile, det skulle jeg bruge. Åbne min lockyblock. Jeg har fået endnu en Heroes Potion. Let's go. Okay, Thorne, pas lige på, når vi er her, ikke også? Nej. Hvem er det, der prøver at slå mig ihjel? Sådan der. Perfekt. Mit run bliver giga easy nu her. Ja, lad os bare se på det. Jeg har fået en lucky dims. Horse armor. Den får jeg. Ej, der var noget, der faldt over på min side. Nej, det er løgn. Det var uheldigt. Det er min ting. Jamen, du kan ikke få den, der ligger over på min side. Altså. Det er da ikke mig, der har lavet reglerne, Thorne. Nu skal du stoppe. Jeg vil lige komme af med nogle af alle de her ting, jeg ikke har brug for. Hvad? Du har en anvil. Jeg har 2 anvils. Jamen, jeg åbner. Hvad fik du? Endnu mere bør, Thorne. Min tur. Nej, man! Hvordan overlevede jeg det der? Nå, det er fordi, jeg havde Heroes Potion. Nej! Min bane, som jeg havde bygget! Nice! Held og lykke, Thorne. Hej. Okay, alt det redstone havde jeg ikke lige brug for. Så er der diamonds igen. Diamonds for days. Sådan det. Ender pearls. Dem skal jeg helt klart bruge, Thorne. Nej. Okay. Nej. Ghostly horseman. Held og lykke med det, Thorne. De er simpelthen ikke være med til, man. Vent, hvor svar er skills. Ja, jeg tager til højre, Thorne. Du tager til venstre. Så gælder det bare om at... Speedrun. Go. Jamen, jeg har jo lige fået sådan en ønskebrønd her igen. Hvad får jeg? Nej. Gå væk med dig. Okay, alt er okay. Du har fået ulve og... Nej, man! Og jeg fik en lapisblok. Nej, blomster kan jeg ikke bruge til noget som helst. Enderpearls. Ja, tak. Hvad får vi? Jeg kan ikke se en dyt nu! Goddammit. Nej, kan du ikke se en dyt? Det var da godt nok. Der er milliard zombier. De er så tæt på mig. Mælk. Har jeg ikke mælk? Jeg fik mælk på et tidspunkt. Hvorfor har jeg ikke mælk? Du ved godt, den der er sidst nede taber. Nej. Så, nu kan de ikke angribe mig bagfra. Sådan. Nu begynder alting at være normalt igen. Ikke noget. Alt er okay herovre. Skeletonheste. Okay, de... Hvad, man? Så begynder der at være cobwebber i bunden. Kunne jeg ride på dem? Jeg har fået en hest, Thorne. Jamen, jeg kom til at kaste en pind ned i en ønskebrønd. Det skal man lade være med. Hvad skete der så? Så aktiverede den, man. Ja, men var det ikke en guldmønt, du skulle smide dernede? Jo, men jeg kom til at holde en pind i hånden. Nej. Gå væk med dig, kæmpe slime. Hvad er det her? Er det suppe? Det er rabbit stew. Giv mig en masse rabbit stew. Jeg bor i et slimehus nu, eller hvad? Jeg har fået mig et lille slimeslot, Thorne. Har fået dig et slimeslot? Jeg har simpelthen fået mig et lille slimeslot. Jeg er en slimeslot her. Du skal fra nu af kalde mig slimeslotmesteren. Smukt armor, jeg lige fik der. Er du nået til cobweb-dingen? Ikke ham der. Dø! Jeg fik en ting. Hallo, jeg kan ikke lide blindness, man. Ja, selvfølgelig. Pas på, der kommer zombier. Selvfølgelig er jeg nået til cobweb-dingen, man. Kærlighed fra en masse kaniner. Nej! Gå væk med dig, din... En gigalockyblock. Okay, vi åbner den. Kom så, hvad er der inde i? Noget gigalockyblock.
go anonymous, man. Sådan der. Så er der bare more diamonds for me. Så mangler jeg bare for en workbench på et eller andet tidspunkt. Jeg går snart amok over alle de her ting, der skal være, man. Får du en masse zombier og sådan noget? Ja, jeg får masser af skrald. Det kan jeg godt love dig for. Åh, jeg har fået en diamond block herop. Men kan jeg overhovedet komme op til det? Ja, det er ikke i tvivl om, du har. Jeg har fået 3 lamaer. Tor den bare. Ouch! Ikke det der igen. Det ser ikke ud til, de er aktiveret. Ej, lucky. Bonus. Endnu en af de der. 4 lucky blocks til en. En heldig gris. Og en bedrock. Armor. Hvorfor er det alt det rødt nu, man? Jeg dræber den heldige gris. Jeg ved ikke, hvad jeg får ud af det. Nej, døde du? Ja, der var bare 1 milliard TNT, og jeg kunne ikke rykke mig overhovedet. Jeg tror, jeg sad i noget cobweb. Nej, jeg drukner. Hjælp mig, man. Jeg drukner også. Åbn glasset, Torben. Smadre glasset, og så svøm igennem. Jamen, hvordan svømmer man? Kontrol, træk kontrol. Jeg vil være ved vejs ind. Nej, ikke den der igen. Not the horseman. God damn horseman. Han har lige slået mig. Ned i det her. Cobweb, det var godt nok irriterende. Jeg overlevede det, horseman. Er du nået hen til enden, Torben? Hvor man skal hoppe ned på de der... Ikke helt. Godt, skal vi ikke bruge sådan... Skelettet, mand. Løb bare ud over. en sadel. Så kan jeg gå op og hente en hest, hvis jeg vil. Okay, jeg gemmer en sadel. I tilfælde af, at jeg får en hest. Nej, jeg bliver druknet ikke. Nu stopper det. Mens Torben drukner, æder jeg lige en gulod. Det er opgraderet lige min pickaxe til en diamond pickaxe. Så får jeg meget mere lock, når jeg... Det var indeed meget mere lock. Jeg er ikke sent dødt. Hjælp mig. Jeg har fået, Torben, et enchanted golden apple. Seriøst, man? Den eneste gang, jeg får en kæmpe zombie, så er han bare easy kill. Lige nu står han og drukner. Så døde han igen. Altså, hvor langt er du? Fordi jeg vil bare sende snart, jo. Er du? Nej, jeg kan sgu da se, du ikke... Nej, det passer ikke. Jeg har ikke noget til det wipe-out-del der. Du har ikke set dit, kan du, man? Gud, jeg har aktiveret... Jeg ved ikke, hvad der er sket, men den er ikke aktiv, min wipe-out-del. Seriøst? Så jeg kan bare hoppe lige henover. No way. What? Du skal se, hvor hurtigt jeg kan slå. Du skal ikke snyde dig, mand. Jeg kan godt se, du snyder. Nej, hvor har jeg gjort det min sadel? Nej, jeg har en sadel her. Oh my god. Jeg får en hest. Jeg kan ikke udlægge lukket bakken på hesten. Gå lige væk, heste. Gå lige væk. Hvorfor slår jeg så hurtigt? Er det på grund af min hero potion, eller er det mit svær, eller er det min armor? Har du taget en hero potion? Ja, jeg havde fået så mange. Jeg har fået så mange. Okay, TNT! Velkommen til, Torden. Så skal vi til det igen. Okay. Ja, det må jeg det. Den her gang, så er det synlig parkour. Men så ikke helt alligevel. Der var ellers en masse god mad der, tror jeg. En af dem er heldig. Hvilken er Torden, højre eller venstre? Du bestemmer. Højre. Den var ikke så heldig. Der var fisk. Den anden, der var hø. Torden, jeg kan se arenaen, og jeg kan se dig. Arenaen er tættere på, end du er. Slap nu af, man. Hvorfor er der altid skod i de kister, man? Jeg mistede al min hero potion ting. Nej, min lucky crossbow! Hvad gjorde du, man? Flere golden apples. Nu kan jeg bare æde en chant golden apples, som jeg har lyst til. Hallo, hvad laver du derovre? Hvad laver du ned for enden af min? Stop. Endnu flere golden apples. Kom nu, man! Jeg skynder mig jo, altså. Var det det, du stjal for mig sidst? Jeg stjal ikke noget for dig, i hvert fald. Endnu et slimtårn! Jeg er slimkongen igen. Vel til at renovere her lidt. Slimkongen! Der var en masse kyllinger, dem kunne jeg godt spise. Man må komme igennem den her mur. Nu kan jeg komme over, jo. What? Hvad mener du, man? Om jeg kan... Jeg er ikke død, Torden. Du kan ikke komme ind nu. Goddamn, Torden. Goddamn. Nej, hvor godt, men så kan jeg bare gå herover. Hvordan i alverden skal jeg komme over det her? Du kunne snyde, ligesom du plejer jo. Du har ikke bare taget enderpearl. Det var snyde. Du er nødt til at tage en lucky blocks, jo. Det er det da ikke. Jeg må bruge alle de lucky blocks, som jeg vil. Jeg håber, at til gengæld ikke, der kommer noget TNT på de her stykker her. Jo. Det ville være ærgerligt, hvis der lige pludselig kom et... Wow. Jeg taler om at snyde, Torden. Det så jeg udmærket godt. Den der blok, du satte lige midt i luften. Hvad var der gamle til at blokke, man? Det er, når man er dårlig til parkour. Du skulle prøve det, jo. Og så må man ikke enderpearl, men man må godt placere blokke, siger du. Ja, det du vil. Nej! Så hold dig på din egen side af banen, man. Der var ingen støtte at finde i dig. Vi skal også til at blive lidt, man. Hvorfor er der skeletter derovre, Torben? Hvad har du lavet? Jeg har ikke lavet noget, man. Oh my god, min stakkels hund. Jeg vil gerne have haft en hund med derovre, by the way. Torben, jeg venter ikke på... Oh my god. Speed one. Jeg vil gerne have, at skeletterne skyder mig. Lucky. Kom bare, æderkop. Bare slå mig, æderkop. Farvel, æderkop. Okay, nice move, Torben. Hjælp mig, man. Torben, hvad du på? Det hele PP-regningen går i stykker. Hjælp mig nu, man. Du lader mig dø. Nej, jeg gør ikke overhovedet. Jeg kommer og hjælper dig nu. Boom. Du lader mig dø. Torden, jeg dør aldrig. Prøv at se, hvad de har gjort med banen, man. What? Du er ikke bare drikke mig på den måde, man. Hvad vil du gøre? Jeg skal have noget betænkningstid. Push to win. Den ser vild ud, man. Push to win. Du kan ikke bare... Team Red wins. Og så siger du vinder, man. Vi er jo ikke Team Red. Hvor er Team Gul?
Hvor er du henne? Jeg er PvP-arenaen. Nå. Ah, wow, jeg skal lige have noget betingningstid. Hold op for dig selv. Jeg skal lige have noget betingningstid. Okay. Bare tænk alt, hvad du vil. Hallo, gå væk. Bare tænk alt, hvad du vil. Jeg er i gang med at forberede mig til ikke at dø. Til ikke at dø. Ja, men held og lykke med det. Du har 3 sekunder tilbage, Torten. Nej. Jeg gemmer mig ind i hunden. Nej. 2, nej, 1. Nej, jeg vil ikke være med. Nej. Nu. Du skal stoppe dig selv. Au. Hvorfor er du så god? Gud, jeg overvinder. Du kan ikke. Du kan ikke bare... Kom med, mand. Du er synlig. Du er synlig. Det er du også. Og så må hurtigt, jeg slår. Det hjælper dig ikke. Det er fordi, der er... Nej! Du kan ikke slå ind i lavaen, mand. Det hjælper ikke en dyt. Du kan ikke... Okay, fint nok. Fint nok. Fint nok. Fint nok. Ja, det er... Hvad gør, man? Kom her. Kom her. Okay, vi kører økse. Okay. Det gør vi der, man. Eller gør vi? Det gør vi. Det kan du skal. Vil du bare unlocke i bonus der? Nå. Kom væk, mand. Kom væk. Hvor mange har du, mand? Kom væk, mand. Åh, jeg når at sige. Jeg kan ikke sige dit nu. Hvad i alverden, mand? Hvor kan du ikke dø af det der? Hvor er du henne? Det ved du ikke, og du finder aldrig ud af det. Din lille franske kartoffel, hvor er du henne, mand? Hvad? Du kan sgu ikke bare... Kom her, man. Hvor mange Lucky Blocks... Unlucky Blocks and Potions har du lige fået, man? What? Jeg har aldrig mødt nogen så heldig. Du kan ikke have fået 200 af dem, man. Jeg er ikke lige dødt på min egen Lucky Potions. Hvad i alverden er det? Hvad? Åh, jeg havde Withers. Det var en lidt unfair kamp. Tror den anden har fået en milliard med Lucky Potions. Okay, tak fordi du så med i Lucky Race. Vær sikker vant. Det sagde den selv. Jeg kom først. Jeg trykker på knappen først. Det er bare flink, man. Let's go. Det var ikke min skyld, du ikke fik trykket på knappen. Skitter, man. Hej, hej.